Hej alle sammen, Ollo her, og velkommen til den her Pet Simulator X video. I den her video skal vi snakke om, hvordan man kan farme gingerbread coins og diamonds. Vi har tre tips til videoen, og vi har tre metoder. Det første tip er, at man sørger for at have så mange af sine venner inde på serveren som muligt, som vi kan se hernede i venstre hjørne. Der har vi sådan en coin mult, den gør sådan, så vi får 2,8 gange så mange mønter. I det her tilfælde gingerbread coins, end vi normalt vil gøre. Derudover, når vi lige vil lave den her metode, så vil vi gerne have flere diamonds. Det kan være en fordel, at man får pets med en chance, der gør, at man får flere diamonds. For eksempel har vi doxer, der giver royalty bonus, der gør også for 100% mere diamanter. Men mindre kan også lade sig gøre. Det er også helt fint. Derudover så kan vi gå ind og bruge boost. Vi kan gå ind og tage triple coins boost, for det kommer nemlig til at hjælpe vores gingerbreads. Så det var tip nummer 3. Nu går vi hen til den første metode, som er en meget aktiv metode. Den skal vi en tur hen til Haunted Island. Ved at sige, at den er aktiv, det er fordi man skal stå semi meget og trykke der. Men man kan dog også godt AFK den. Det gør man ved, at man bare tager en autoklikker på, hvis man har det. Vi vil ikke have de her pets. Vi vil gerne have nogle dårligere pets. Fordi når man skal farme en kister og har coins på den ene eller anden måde, så skal man ikke dræbe den for hurtigt. Vi skifter lige vores gode pets ud her. Sørg for at tage dårligere på. Jeg foretrækker at have en blød bær. Og så 6 af de aller dårligste pets man kan. I mit tilfælde hunden. Men man kan også bruge andre. Hvis vi sætter dem på her. Og lige om lidt, så kan I se, når det er, de smadrer kister, så kommer der ret mange lootbags ud. Og i de her lootbags, der ligger der både gingerbread coins og diamonds. Vi kan se her om lidt. Og det er dem, vi egentlig farmer, fordi selve vores gingerbread, som vi kan se hernede, det er ikke så meget, vi får af det. Men når der kommer bags ud af dem, så kan I se det lige om lidt. Generelt for at få mange bags, så skal det tage mellem et halvt minut til 2 minutter at tæve. Så dropper de flere bags. Jeg er ikke helt sikker på hvorfor, men det er sådan det fungerer lige nu. Prøv at se lige om lidt her. Jeg kommer til at droppe en masse bags. Det var nok omkring 10 bags. Så tager vi dem. Prøver vi at sætte den i gang igen. Der fik vi 20.000 gingerbreads og 50.000 diamanter. Det kan vi selvfølgelig godt få mere af, alt efter hvad for nogle poser, roster og lootbags, der dropper. Det her var ikke de bedste, men de gav stadig en del. Jeg vil lige her, hvor lang tid det tager at tæve den. Den her for os med de her enchants, ting vi har taget på. Så er det cirka 40 sekunder til den. Det må godt tage længere tid, for så kommer som sagt flere lootbags ud. Nu prøver vi lige at lade den stå i 10 minutter. Så ser vi, hvor mange lootbags vi får. Har vi sådan cirka været her i 10 minutter, så om lige om lidt, så kan vi se resultatet af vores loot. Det var cirka på 41 millioner gingerbread, og nok 10,5 millioner diamanter. Nu kører vi det lige igennem her. Se hvordan det stiger. Vi får også booster. Masse diamanter her. Og se de grønne kister giver rigtig mange gingerbreads. Mange diamanter her. Så som I så fik vi lige et par millioner gingerbreads ud af det her. Det var egentlig ikke rigtigt at lave så meget. Hvis man havde en autoklikker, lå man den jo bare stå. Og ellers står man bare og slår lidt en gang imellem. Vi skal lige se, om der er nogen, der kommer under kisten, for det kan det godt en gang imellem, så hopper vi bare lige under kisten.
Når vi har taget kister, så hopper vi videre til næste sted. Det er i Alien Forest. Og det er sådan lidt den semi-AFK-metode. Man kan nemlig ikke være helt væk, man behøver så heller ikke helt at være der. Yes, vi hopper til Alien Forest nu. Nu, når vi er kommet hertil, så vil vi gerne sørge for, at der er en masse coinpiles som den her. Det er lige, om vi kan finde en masse af dem et sted. Og ellers banker vi lige nogle af tingene her. Så har vi de kubets på. Det er jo nødvendigvis ikke alle, der kan det. Men fordi jeg har den luksuritet, at jeg kan det, så banker jeg dem lige her. Dem kan vi ikke rigtig bruge til så meget, fordi så er det det samme trick som før. Hvis petsen er for langsomme til at smadre det, så får man ikke lige så meget ud af det. Det vil vi ikke have. Vi vil gerne have så meget som muligt ud af det. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. Skifter vi petsene. Ikke have de gode pets på her. Den her gang, der skal vi køre med rent blå et bærs. Og igen, fordi vi gerne vil have diamanter ud af det også, så kan vi lige så godt bruge de blå et bærs, som har diamant en chance på sig. Jamen, vi kan finde de bedst mulige. Jeg kører ikke med royalty her, fordi så giver de for meget skade i forhold til de andre af dem. Man kan godt for at få lidt flere diamanter. Metoden er egentlig okay. Det vigtigste ved den her metode, det er, at man sender petsene en af gangen. Og man har pets, der giver cirka mellem nogle 80 til 130 millioner skade. Den er dem ud her. Og så cirka, når de her de er ramt en tredjedel liv, eller når de har taget en tredjedel skade, og når de har taget en tredjedel mere skade, og når de er døde, så kommer de til at droppe en masse lootbacks. Vi speeder lige lidt op her igen, så I kan se lige om 2 sekunder. Så, nu kan I se, at vi begynder at have skadet en tredjedel på nogle af dem. Smider de en masse poser ud her, ikke? Lige om lidt, så er der flere af dem, der sker det samme med der. Og vi har allerede fået 2 af de største gingerbread coins ting. Så det er virkelig lækkert. Oj, og endnu en. Ej, se, det ser fedt ud, når det sker her. Der er en til. Så hvis man så i virkeligheden har været inde på boostene, og aktiveret triple coins, så får man jo 3 gange så mange gingerbreads ud af det. Så kommer lige pludselig til at gøre en kæmpe forskel. Vi prøver lige at lade den køre lidt igen. Den her gang lader vi den køre, indtil den er smadret bags. Nu begynder jeg nogle af dem snart at være færdige her. Vi kan se herinde, hvor mange der kommer til at droppe ud af den her. Uff. Okay, det er lækkert. Og der var lige det sidste, så kan I se, hvor meget vi kan samle op. Husk, jeg har kun 7 pets equipped. Jo flere pets man har, jo mere kan man jo også få her, hvis man bare sætter dem på alle rundt omkring så. Oj, der kom 3 grønne ud af den ene der. Den her episode tager cirka en 8-10 minutter at klare. Lige om lidt, så skal vi ud og hente. Vi havde omkring 145 millioner her. Gingerbread. 300.000 diamanter, ikke? Se, hvor meget vi får. Hvis man både mangler gingerbreads og coins, så kan det her fungere ret godt. Især hvis man som sagt vi har en gave, der flader hele vejen herhen. Hvis man tager triple coins på, så kan det lige pludselig give meget, ikke? Så var det sådan en enkelt grøn der, der vil give 1,5 million. Hvor nu gav den mig 500.000, ikke?
Man kan sige her, nu da vi sagde, at det var en lidt semi-aktiv metode, det var, fordi man skal jo lige trykke det antal gange, man nu er pet, og når de så har taget det helt, så skal man lige ud og samle op. Og der er en del at samle op, som I kan se her. Det er også dejligt, fordi det giver os en masse. Det gav i hvert fald et par millioner af begge dele. Så det er vi super godt tilfreds med her. Så den sidste metode, den er faktisk også her område. Men kommer lidt længere, kræver det. Whipper vi lige vores bedste pets. Og så kan man bare bruge dem. Så er det egentlig bare ind og gå amok på den store kiste. Det er den, der hedder Giant Alien Chest. Den kommer til at poppe med et vist sekundinterval, så kommer man bare til at få nogle penge. Kommer vi til at se om lidt. En 45.000, ikke? Det gode ved de andre metoder der, det er, at de også giver diamanter og gems. Jeg siger, det kommer vi ikke rigtig til at få her, til mindre den dropper lootbags. Og det gør den ikke så tit, fordi vi ikke giver så meget skade til den. Vi smadrer den for langsomt simpelthen. Hvis man synes, det her det ikke er godt nok, så kan man også op til steampunk-kisten. Eller hvis man ikke er kommet langt nok. Den her kiste, den smadrer man lidt hurtigere. Så det er lidt lettere at komme til, hvis man også gerne vil have poserne. Men I kan også se, den giver til gengæld også mindre, men til gengæld så tækker den også ind hurtigere med mønterne. Yes, og så lader vi bare den her også køre i cirka 10 minutter. Hvis man skal lave en bedre test, skal man jo egentlig lade den køre i længere tid, men... Altså, det viser nogenlunde, hvor gode de er, metoderne. Hvis vi prøver at tælle, kan vi se, hvor ofte vi kommer til at få gingerbread coins af den her metode her. Det er cirka hver 6. sekund, vi får her. Og fordi vi har en så stor friend bonus, og vi har nogenlunde fornuftige pets, det kræver det, man har her, for hvis man ikke har høje pets, så får man ikke lige så meget coins ud af det. Det er derfor, jeg måske vil foretrække, at man bruger enten Alien Forest-metoden, eller man tager den ved Haunted Island. Derudover som den første video her i Pet Simulator X, så vil jeg gerne udlove 3 Rainbow Galaxy Fox. Måden man vinder dem på, det er, at man skriver en kommentar, hvor man skriver, hvor man kan få blået bæres fra. Man skal i kommentarfeltet til videoen, skal man kommentere, hvad for et æg blået bærer de hatches fra. Konkurrencen kommer til at løbe over den næste døgn, og til alle, der har været inde og svare rigtigt, trækker jeg lod om, hvem der kommer til at vinde. Vi ses igen om 8 minutter, når vi kan se, hvor meget den her metode har givet. Gået 10 minutter nu. Så må vi lige de poser op, der nu var kommet her. Og vi er oppe på 163.300.000. Det svarer til, at vi cirka har fået 5 millioner gingerbreads på den her metode i 10 minutter. Det er også ganske udmærket. Og igen, det ville jo være endnu bedre, hvis vi havde triple coins på. Tager vi lige fordele og ulemper. Her er vi ved Giant Alien-kisten jo. Fordelen ved den, det er, at man ikke rigtig behøver at gøre noget. Enten skal man trykke cirka hver kvarter, eller man skal have en autoklikker. Ulempen ved det er, at man kræver, at man har gode pets for at få mange mønter ud af det. Og man også har åbnet området her, det hvor det måske kan være lidt svært at åbne. Hvis vi derimod tager til Alien Forest her, der krævede det jo for eksempel kun, at man havde blået bears.
de er ret lette at få fat i. Den er vores semi-AFK-metoden. Det betyder, at man skal ind og trykke måske hver 8. og 10. minut. Det er ikke så ofte. Den giver rimelig mange ting. Ulempen er, at man skal lave lidt mere, ved man skal løbe rundt og tage alle kisterne, var her. Og man skal muligvis smadre nogle af de store bokser her. Hvis man er i tvivl om, hvor man kan få blåt bærs, så er det i Tech City. Lidt regner med, alle har unlocket efterhånden. Se, det er faktisk for ægget heroppe. Chemical Egg. Der er ret stor chance for, at man får den. Der er 95% chance. Så er vi en tur til Haunted. Haunted Island. Fordelen ved kisten her, det er, at generelt de lootbags, der nu end kommer fra den, de kommer over et meget lille område, fordi den sådan lidt er spærret inden her, så man skal ikke løbe så meget. Derover så krævede det heller ikke så gode pets, der krævede det kun én blødt bæres. Og så er det bare en masse af de dårlige, og gerne med diamond charts, og ja, man får diamonds ud af det her, og gems ud af det. Det samme gjorde man egentlig også i Alien Forest, det kommer vi til at kommentere på den op. Ulempen med den her er, at hvis man lader den stå stille for lang tid, hvis man for eksempel har en autoklikker, så er det kommet til at lagge meget med alle de bags. Men den er let at gå til. Derover så skal man selvfølgelig også lave meget, hvis man ikke har en autoklikker, hvad man hele tiden skal trykke på kisten hver 40 sekunder, tror jeg det var. Det var alt for nu. Bare ønsker jer en god jul og godt nytår. Husk at kommentere, hvor man får blået bæres for at få en chance for at få Rainbow Galaxy for Fox. Follow. Signing off. Bye.